Når man kigger over horisonten, kan man ikke undgå at lade tankerne vandre. Hvorfor er vi her? Hvad er meningen? Og hvor kommer vi fra? Hvor skal vi hen? Og hvad er vores purpose on earth? Drager ud og finde svar på jeres spørgsmål. Turen her bag mig, den har en meget vigtig pointe her i Polen. Som I ved, så er størstedelen af den polske befolkning meget, meget troende. Primært kristne. Her er en aftegning af Jomfru Maria. Det er Kain, det er Abel, eller også er det omvendt. Hvem var det, der var et asshole? Kain. Det er Kain, og du kan jo se, at han er meget... Ja, han er op i hende, altså. Ja, altså han er virkelig krævende. Han er håndfuld. Ja. Og det er også derfor, at du ligesom kigger væk. Ja. Du vil ikke kendes ved det. Nej. Så har vi Abel, eller den anden. Ja, Abel. Ja, han skal lige... Han er holdt udenfor. Du kan jo se, at han ser nedtrykt ud. Ja. Imens Kain, han har næsen i sky. Han er så til arbejdet, hvor at det er Kain, der er ligesom modarbejder. Og det er en vigtig pointe. Hey! Ja. Og det er en vigtig pointe her i Polen. Fordi hvem modarbejdede Polen? Det gjorde Hitler. Og hvad gjorde Hitler? Følg med i morgen. En anden udfordring her i Polen, det er miljøsvineri. Miljøsvineri er en stigende grad cause to all death her i Polen. Den her dåse, før den blev samlet op fra i gaden, der var der 4 gamle damer, der fandt over. De døde nu. De døde. Og det får en til at tænke. Ej, der er en, der har gemt sig selv. Ej, hvor er det flot. Jeg tror, man kunne komme ud. Ja, det tror jeg også. Hold nu op. Noget meget vigtigt her i Polen, det er mystisk. Og inde i mystisk, der er sket mange mystiske ting. Må vi se? Jeg snakker ikke polsk, så det ved jeg ikke, om det er noget. Kan gøre det? Følg med i morgen. Ja. Altså, rettigheder i Polen omkring nøgenhed. Hvad har du at sige om det? Giv folk, hvad de vil. Ja, det. Giv folk frihed. Frihed on earth. Frihed, peace, love. Frihed er kærlighed, og kærlighed er frihed. We can't spell love without freedom. L-O-V-E. Hold kæft. H-O-L-D. Så. Ligesom. Du er så fyret. Billederne, vi ser foran mig, de fortæller os en hel del om folkene her i Polen. Men igen, det er ikke folkene her i Polen, vi har for at snakke om. Så vi går videre. Godt. Vi har netop fundet ud af, hvor bagmænden der gemmer sig. Det er dem, der er ansvarlige for det. De sidder der med, der er sådan en kugle.
planlægger Hvad planlægger de? røverier, kidnapninger, mordforsøg, terrorisme, genocide. We must stop them. Ja. Expose the truth. Yes. Skal du spise? Kom lykkelig, tom mave. Jeg hedder Amalie, og jeg er journalist og fotograf hos Trauma Productions, som jeg ejer sammen med Jakob. Og han er blevet fuldstændig fucking sindssyg. Ændre. Jeg tror faktisk, det er fængsel. De aflytter mig. Vi må komme væk herfra. De følger efter mig. Dem der, jeg har set dem. Der er ingen, der tager mig seriøst. Så er sammen. Under det her projekt har det virkelig slået klik for Jacob. Og jeg er bange. Faktisk meget bange for hans tilstand. Jeg har arbejdet med Jacob i mange år, hvor han har snakket grimt til mig. Cut! Det er en vigtig pointe. Hey! Ja, så det har jeg været lidt vant til. Men på den her tur har det simpelthen taget overhånd. Jeg ved ikke, hvad der sker med ham. Men jeg har prøvet at konfrontere ham med det. Du har brug for hjælp. Du har seriøst brug for hjælp. Tilbyder du? Nej, Nej, så hold kæft. du har brug for hjælp. Jeg begynder at blive utryg ved at være alene med ham. Og bange for, hvad han kan finde på lige pludselig. Så jeg har faktisk tænkt lidt på at... vi har kontor, og så på en eller anden måde sætte et kamera op, så jeg kan se, hvad fanden han laver, når vi ikke er sammen. Fordi der er sket et eller andet. Ja, det giver en opdatering. Yeah. Yes. Yeah, as soon as possible. Yeah, 10,000 euro. Yes. Okay. Se, hvad han har gjort med mig. What the fuck?
højre. Fuck. Okay. Jeg tror, jeg skal hjem nu. Wojewódzkiego Policji. A temat naszej rozmowy? Oszustwa na wnuczka, na policjanta, na urzędnika czy na pracownika banku, bo nie milkną telefony od oszustów. Teoretycznie wiemy, co robić, kiedy słyszymy podejrzany głos po drugiej stronie słuchawki, ale w praktyce niestety wypada to zdecydowanie gorzej. Od początku roku oszuści od mieszkańców naszego regionu wyłudzili już prawie 5 milionów złotych. Ej, jeg er fuld. Ja. Gå nu væk. Gå nu. Hvis du ikke tager dig sammen nu, så ringer jeg dig til. Jeg kan ikke trække det i rødt. Kan du ikke? Jo. Godt, start. My dog stepped on a bee.